Hej og velkommen hos Ulden Farmor, det er 2. april. Og jeg har optaget i timevis nu, og slettet og optaget, og jeg vil så gerne optage på min iPad, for jeg synes billedet bliver bedre. Det er godt nok ved at være mørkt nu, jeg har ikke så meget lys. Men jeg vil så gerne optage her. Og det bliver ved at fortælle mig, at jeg ikke har plads nok. Jeg har slettet på iCloud, og jeg har slettet på Dropbox, og jeg har slettet på min iPad. Og alligevel bliver det med at fortælle mig, hver gang jeg har optaget 10 minutter, at der ikke er plads nok. Nu må se, hvor langt jeg når denne her gang. Men i hvert fald, så er jeg Britta, her på podcasten af Ulden Farmor. Ind på Ravelry.com, der er jeg Britas. Kan du finde mig og mine projekter, som jeg snakker om? I hvert fald næsten den alle sammen. Jeg har en cigaret, der ligger oser her, den slukker jeg lige. Hvis du er med på første gang her, så vil der komme den slags umotiverede uge. Snak indimellem. Jeg er lidt forvirret i mit hoved, så er jeg bare. Og er du med for 86. 20. gang, så er du forberedt på det, så ved du, hvordan du går ind til, og så tak, fordi du hænger på. Jeg har siden sidst strikket mest på mit kludetæppe, fordi det har passet mig at tage det med ned i campingvognen og sidde med det over benene, mens jeg har underholdt mine børnebørn i campingvognen. Vi skulle have været på Sorø Camping. På grund af vejret aflyst vi, så vi har kamperet lidt her på grunden i stedet, for jeg har haft dem i 3 dage, mandag til onsdag, 2 overnatninger, og det har været vældig hyggeligt. Vi har malet påskeæg blandt andet og hygget. Det var tid til, at farmor skulle have noget børnebørnstid, så det har jeg fået. Og kludetæppet, det er strikket i rester af strømpegarn. Og jeg har strikket på det de sidste 4-5 år. Jeg kan ikke rigtig huske, hvor længe. Og jeg skal nok op og stå, for at I kan se noget. Ingen steder er der 2 felter, der er ens. Undtagen her til sidst, der er jeg lige slået op til en med en til den her. Men det gør ikke noget. Det er der ikke nogen regel imod. Jeg havde egentlig en regel, der hed, det gjorde jeg ikke. Men nu har jeg brudt den regel. Nu vender jeg det på hovedet, så jeg har den fine ende først. Den færdige ende. Det går nu fra gulvet og herop til. Fra gulvet og herop til. Og det er jo nok til et sædetæp. Men så siger min kloge søster Ulla, at jeg skulle tage og lave det så langt, så jeg kan ligge med det, hvis jeg vil. Egentlig er det bare til at sidde og strikke med om benene ud, og det er fodkoldt herude om vinteren. Og jeg startede med hver anden felt i rester. Hver anden felt i den lyserøde løb hurtigt tør for den lyserøde, gik over til en mørkere, som jeg så også løb tør for, fandt et lyserødt og gik videre. Da jeg var færdig med de 2 farver, de løber så her på det første halvdel af tæppe, gik jeg over i hvid. Og jeg har fået det til ligesom at gå ned i nogle kanter og noget. Hvid som bundfarve og de andre i rester. Og nu fortsætter jeg hvid resten af vejen. Her hen over det sidste stykke, der er det hvidt hele vejen over. Ej, der når faktisk ned i rødt der. Så sådan her kommer det til at se ud. Og det bliver længere end nu. Fordi det skal jo op i 2 meter, og jeg er på knap 1,40. Jeg har 1,40 i bredden. Jeg har på nuværende tidspunkt strikket 280 felter, sådan løsligt optalt. Hver felt tager et kvarter at lave. Og det vil sige, at jeg strikker på det cirka 70 timer. Så har Ulla regnet ud, at der skulle være en 20-25 strikketimer tilbage. Det skulle jeg nok kunne nå de næste par dage. Hvor vi tager i sommerhus hele familien. Og det kan jeg ikke. 2 overnatninger skal jeg have i et sommerhus, det vil sige 3 dage. Køretid over, der kan jeg selvfølgelig, når en anden kører, sagtens sidde og strikke. Men det her skal med, fordi det er dejligt nemt. Man kan afbryde helt, så man kan smide det fra sig. Det eneste, der ikke er så nemt, det er kassen med, jeg har 2 kasser. Med strømpegarnsrester her. Og så tager jeg et tilfældigt bund, stikker hånden ned, ser om der er noget magen til ved siden af, det er der ikke, så strikker jeg, og når jeg så strikker med det, så smider det over en anden kasse. Når jeg tømmer den her kasse, så starter vi modsat vej. Det ser bagsiden. Bagsiden. Det er masser af tråde. Og så tænker jeg nok, åh nej, skal de hæftes? Nej, det skal de ikke.
For det, hvor jeg har samlet op, der har jeg simpelthen samlet op hen over de to tråde, der kommer ind fra spidsen, så den nye tråd, dem har jeg samlet op hen over, så de er lukket fast bagved her. Så de skal bare klippes af. På den nederste del af tæppet, der har jeg gjort det. Bagsiden her, der er lige kanterne, dem har jeg ikke, de skal hæftes. For der lukker jeg af med den her. Så der sidder en række tråde her i kanten, der skal hæftes. Sådan her ser bagsiden så ud. Og det er ikke sådan særlig kønt, vel? Og når man trækker i det, så giver det så ligesom der. Så kan jeg trække i dutten, så forsvinder den der dut. Men det er ikke så pænt. Men sådan her ser bagsiden ud. På den anden side siger det ikke så kremt, hvis man husker at holde forsiden op af, så kan det nok gå. Jeg har en anden idé om, jeg måske skal fore det med et stykke stof, men det er jeg ikke helt bestemt mig på endnu, hvad jeg skal. Men jeg vil da gerne høre jeres mening om det. Det er nemlig det gode ved den her podcast, blandt andet, at jeg kan vise jer noget, jeg skal spørge jer, og så er der sammen også nogen, der svarer mig. Det er ærligt. 4-5 år, og så har jeg 3 dage, og jeg har fredag, lørdag, søndag, men jeg har 4 dage ifølge Ulla, så kan jeg, skulle jeg sagt, at jeg skulle gøre det færdigt, og det burde jeg kunne. Og måske skulle jeg satse på det, men jeg ved det ikke, men jeg har også andre ting, jeg gerne vil strikke på. I øvrigt så er jeg her i fri dressur. Jeg er ferie, jeg er afslappet, så jeg har bare smidt nogle klude over mig, efter jeg har været bad. Og den her, det er en poncho i Noro Silk Garden, som jeg strikkede. For jeg ved ikke, hvor mange år siden det var, jeg genoptog strik igen. 7-8 år siden, hvor jeg ligesom gik rigtig i gang. Og fandt Ravelry, og fandt alle mulige andre. Hobbynettet og rocken og... Jamen, alle de der forums, der nu er, og de fleste af dem har forladt igen, og er det faktisk kun Ravelry, som interesserer mig. Jeg har spundet til vores krea-weekend. Gik jeg i gang med at spænde de her fibre. Og jeg har fyldt en spole. Helt fyldt er den ikke. Men den er... En tredjedel af det er kommet på her, og så skal jeg helt tyndt af det. Min ring har vendt sig. Og så skal jeg lave 2 spoler mere. Og en trætråd, ægte trætrådet. Portion nummer 2 har jeg flækket på langs. Portion nummer 3 ved et flæk, så jeg har den i 4 dele. For at få det til at minglere rigtig meget ind i hinanden. Der er ikke nogen skarpe, afgrænsede farveforløb, og som jeg har heller ikke opdaget, at der skulle være nogle gentagelser. Men på den her måde sikrer jeg, at jeg får fordelt farverne mere. Det vil man kalde en fraktalsvind. Det gør man måske stadig, selvom der ikke er ens farveforløb, men i hvert fald gør man det, hvis der er ens farveforløb. Så jeg er faktisk så travlt med at komme i gang med de her fibre. Så jeg slet ikke fik fotograferet med flætningen. Det er sådan lidt ærgerligt, men nu må jeg så fotografere en kugle, hvor man kan se mest muligt af farverne, når jeg skal have lagt den ind på Ravelry. Jeg er ikke så god til at få opdateret på min stash og mine projekter. Det kommer nok af alt det arbejde, som jeg har. Sådan er det. Skal vi ikke klage over. Jeg har syet i dag en strikkepose. Jeg har syet den i det her stof, som jeg lavede en til mig selv af for ganske nylig, og et par stykker til en til Ulla og en til Lisa. Den er totalt med en til min, undtagen på båndet og perlerne her. Jeg havde ikke snor nok ved enden til at lave med en enkelt træk, så der er ikke dobbelt træk på, sådan så når man lukker, så trækker man i hver sin ende, så bliver man altså nødt til at gøre sådan her. Denne pose, den har jeg fyldt med noget tilfældigt garn, der lige lå, for at man ligesom kan fornemme bunden, og at den kan stå. Og den havner nu i gevinsttråden inde på Uden Farmor podcastgruppen. Der er allerede lagt 2 billeder ind af gevinster. Jeg har oprettet gevinsttråden. Tada! Og der skal den der også ind. Når man vinder en nitterlong i Uden Farmor podcastgruppen, og det gør man som regel ved almindelig lodtrækning mellem færdige projekter, så kan man vælge gå i gevinsttråden og sige, at jeg vil gerne have for eksempel strikkeposen, hvis det er det, man vil have. Eller noget andet af det, der er på billedet. Hvis der kun er et billede, så må man vælge det. Men sådan er det. Blevet, det er nyt. Vores litterlong lige i øjeblikket, det er
Så løb jeg ud på plads, så måtte jeg slette program. Nu håber jeg, det går. Vores nitterlong lige i øjeblikket, det er Færeil nitterlong. Hvor vi strikker Færeil, og vi har en måned endnu, så er den slut. Så trækker vi løjet om en gevinst. Selv er jeg i gang med denne her. Fra Drops, en cardigan skal det blive til. Og siden sidst har jeg vel strikket et lille bit stykke her. Jeg har fået lukket af til ærmer. Der bliver taget ind her. Der bliver slået nogle nye op til at skal klippe op. Og det er der også her foran. Masker til at klippe op i. Og jeg tror, jeg vil prøve hæklemetoden. Den er jo, det er lige så grænseoverskridende, som det var første gang at skulle klippe op og sy på maskine og klippe op. Og så er masker op, lige så grænseoverskridende, tror jeg, det bliver for mig. Når jeg skal bruge hæklemetoden, hvor du hækler ligesom om nogle halve masker. Britt har vist mig det. Nu må jeg se, om jeg kan finde ud af det. Men den er jeg godt i gang med. Og det er jo sådan noget, jeg skal ikke se for meget film, og jeg skal heller ikke... Og så gik jeg i stå igen. Jeg kan ikke huske, hvor langt jeg nåede, men... Denne her er i hvert fald godt i gang. Jo, jeg kunne ikke se for meget film, og jeg kunne ikke snakke for meget. Men sådan er det. Så må det tages på tidspunkter, hvor jeg er mere klar til det. Jeg har strikket en lille bitte smule på denne her, som er fra Louise Harden. Lille cape, der hedder Mini, og det er Rowing fra Rowing Mohair fra Kanara og Brushed Lace Mohair fra Kanara, tykt og tyndt garn, meget tykt og meget tyndt garn, de to der, og så noget merino silke, som jeg har tvundet med noget ren silke. Noget af det er spundet på håndsen, og noget af det ikke. Det man sætter, har jeg sat en ekstra tråd ind, fordi at den her er for lille til at rundt om mig. Den er ikke ret stor, Louise har den, og jeg er noget større. Den kan godt nok give sig, men så bliver den jo blive kortere, og det skal ikke være meget kortere. Det skal jo ikke have tidligheds til at stikke nedenunder. Så jeg har valgt at lave en ekstra stribe i, for at gøre den bredere i omkredsen. Og det her garn skulle, ifølge opskriften, kun lige præcis række. Så jeg blev nødt til at sætte den tredje farve ind. Og så kommer det til at se sådan her ud. Ja. Ikke så roligt som den på billedet her, som er ton i ton. Men den farve var ikke tilgængelig, da jeg skulle købe det, så det blev sådan her. Det er strikket på vældig tykke pinde, og det er ikke noget for mig, så det er også noget, der kun kommer frem en gang imellem. Og garnerne snor sig sammen, og mohair hænger fast i sig selv, og det er noget ikke altid lige sjovt. Så ser det ud, som der ikke er mere rundt omkring mig. Kan det virkelig være rigtigt? Det var så med en hurtig omgang. Jeg ender også med at have slettet hele min iPad. Til gengæld, så har jeg ikke rigtig noget at vise. Er det fordi, jeg har fået lagt? Jo, forresten. Min væv er tom. Jeg har simpelthen klædt den af. Jeg har vævet 4,5 meter løber. Jeg satte jo på med en halv hvid trend, en halv grøn trend i bomuld, og vævet i med sådan en hørtråd i bronzefarve, som jeg har. Det er faktisk noget, jeg har fået af Semi. Hun havde købt et strik med, men det var alt for stift. Og faktisk er det så stift, så mine kanter ikke er blevet ret pæne. Jeg kunne ikke rigtig få det til at lægge sig, som jeg gerne ville. Nogle steder er de okay.
Og nu, der er så til gengæld en anden fejl der, som jeg ikke har opdaget. Nå, sådan er det, når man væver. Der er ikke ret mange fejl på. Jeg har ikke nærstuderet det, men der er ikke ret mange fejl på. Og sådan ser det så ud. Så er meningen, det skal bruges. Jeg sagde, en bordløber. En bordløber løber jo på langs af bordet. Jo, mit lys forsvinder. Det skal det her ikke. Det skal, er meningen, man skal kunne dække op til 2 på den her. Tværs over bordet. Så jeg kan lave 3 af dem. Jeg regner med, at det kan blive 3. Den måler 54 cm i bredden, og det er sådan lige det bredeste. Men det er ikke vasket endnu. Og jeg håber lidt på, at de der kanter der kan skjule sig lidt, så enten det trækker sig lidt i vask, og det bliver blødt og trækker sig lidt på plads, men det plejer ikke at trække sig ret meget på plads. Det kan være, at det kryver lidt, men det plejer ikke at ændre sig meget, når først man har vævet det. Så enten skal jeg leve med de her grimme kanter, og de er altså bestemt ikke lige kønne alle vejen. Eller også så skal jeg sy en kant på, og jeg tror nok, at jeg måske bare er mest til at at leve med kanterne. Jeg skal lige have kastet over enderne her. Vi ser den ned sidste tråd, den har allerede givet sig. Så jeg skal lige have zigzagget hen over der, inden jeg vasker det. Det har jeg nemlig ikke fået gjort endnu. Men det er jeg vældig tilfreds med at få lavet. Jeg er ikke tilfreds med mine kanter. Men jeg er tilfreds med at være blevet færdig med at jeg har da en pose mere her. I håndspundet. BFL silke. Som løber 622 meter per 100 gram, strikker jeg hendes verdenskjole, den populære hendes verdenskjole. Min anden, den blev jo krympet i vask, så måtte lave en ny. Og der er nu noget godt derned af. Jeg har det øverste stykke her. Se, nu er det blevet halvmørk, så er det sværere at se striberne. Jeg, den første optagelse lavede, hvor jeg havde masser af lys, her kan man godt se striberne. Her kan man så også se, at det grønne her, der vælter stingene lidt, maskerne lidt. Og det er nok fordi, hvor kan jeg se det meget der, det er nok fordi, jeg ikke har vasket det grønne garn, efter jeg har spundet det. Så jeg er nået til knækket, cirka. Og fra knækket og ned, der er vel en 30 cm, før den så er slut. Så jeg mangler 30 cm og nogle kanter. Den kan også sagtens komme med i sommerhus, for det er jo bare rundt og nogle udtagninger på. Jeg gør det på hver 12. pind, jeg er ikke sikker på det. Jeg glemte at konferere med opskriften, det gør jeg samtidig. Så strikker jeg efter hukommelsen, og så bliver det forkert. Men hvis jeg bare det bliver til brugeligt strik, så er det jo heller ikke mere forkert, vel? Det synes jeg i hvert fald. Så den er også godt i gang. Så har jeg ikke strikket på mere, det ved jeg med sikkerhed. Og med det tror jeg faktisk bare, at jeg vil ønske jer en god strikkelyst, en god påske og forhåbentlig på gensyn. Tak for nu.